I Vallensbæk har Lone et særpræget forhold til økonomi. Jeg synes, det er dejligt trygt at stå i RKI. Jamen, det må have været mit spilleri. Hvad? På Facebook. Ej, mor. Jo, det mener du ikke. Jo. 2.000. 2.000, mor. Altså, det er 24.000 kroner om året. Ja, præcis. Mor, hvis du ikke holder det her, så bliver jeg rigtig skuffet. Derfor bliver jeg nødt til at trække stik ud, hvis du afviger. Luksusfælden. Tirsdag kl. 20 på TV3 og på Viaplay.dk.